Jeg har lavet en lille Hyrox orienteringsløbsvideo til løbet den 28. januar, for lige at vise jer, hvordan opsætningen i køleboksen kommer til at være. Og her har I et overblik over køleboksen, og start- og målområdet vil være inde i køleboksen over til højre derovre, hvor vi vil sidde og skyde jer afsted på cirka på det starttidspunkt, som der er angivet inde i Google Sheets. Når I starter, så skal I starte med 1000 meter skiergonometer. Så I løber sådan set over til skiergonometer, tager et af de to, der er, og skier der ud af. Derefter så løber I over til sledge, fordi øvelse 2 det er 4 gange 12,5 meter sledge push med enten 152 eller 103 kilo, afhængig af om man er mand eller kvinde. Så det vil så sige 4 gange frem og tilbage i området omkring minestrimlerne. Når I er færdige med sledge push frem og tilbage, som I kan se der, så går I til øvelse 3, som er 100 wallballs med enten 4 eller 6 kilo, afhængig af om man er mand eller kvinde. Det er overlige nedenunder start- og målområdet, som I har wallballs. Derefter går I til 80 meter burpee broad jumps, og det er ved de gule markeringer på gulvet i køleboksen, så I løber først op i toppen af de gule markeringer, og så går I hopper frem og tilbage, først 20 meter den ene vej, 20 meter den anden vej, 20 meter tilbage igen, og slutter I med de sidste 20 meter, så det alt giver 80 meter I hopper. Når I er færdige med burpee broad jumps, så skal I til orienteringsløbet, og der skal I starte med at hente jeres kort og jeres SI-brik ved startområdet, inden du løber afsted. Så lige når du er færdig med burpee broad jumps over til start og mål, tag dit kort og din brik, og så derefter kan du så løbe ud afsted på orienteringsløbet. Kortet ser sådan her ud, hvor I starter nede i bunden til venstre, hvor I har køleboksen. Og så er der placeret 8 poster i området vest for Egelund, i den skov, der tidligere var Hundeskoven. Og I skal følge en rute derudad. Husk, at det ikke er et officielt løb, så I skal følge de almindelige trafikregler. Det vil sige, at det er jer, der holder tilbage for bilerne, og ikke omvendt. Så I løber derudad rundt om dyrehandlen og ud af Bredgade mod Beder, og så ellers ud mod post 1. Når I er ude ved post 1, så bed mærke i, at der er en forklaring på kortet, også tilhørende post 1, den har I herovre. Så ude ved posten, der er ikke angivet et et-tal. Der er angivet det, der kaldes et kontrolnummer, og det er i post 1, det er nummer 34. Så når I kommer til post 1, skal I altså ikke kigge efter et et-tal, I skal kigge efter 34. I kan så også se, hvilken terrængenstand, som post 1 ligger ved. Det er ved et træ og i den sydlige ende af træet. Og så fortsætter I bare derudad til de næste poster, som I kan se her, løber stille og roligt ud. I vælger selvfølgelig selv jeres vejvalg, så det er ikke nødvendigt, at I skal følge det, den sorte gør her, men I vælger fuldstændig det vejvalg, I selv synes, I skal have. I skal finde alle 8 poster, og I skal finde dem i den rækkefølge, der er angivet på kortet. Og når I synes, I er færdige, så løber I bare tilbage til køleboksen. Når I kommer tilbage til køleboksen, så inden I går videre til næste øvelse, så skal I huske at skifte sko. I får ret mudrede sko af at være ude på orienteringsløbet, så have et par ekstra sko med, som I kan skifte til, når I har været ude på orienteringsløbet, så vi ikke mudrer hele køleboksen til med mudder og græs og alt muligt andet. Og så når jeg har skiftet sko, går jeg over til øvelse 6, som er 80 meter sandbag lunges, 10 kilo for kvinder og 20 kilo for mænd. Og det kan I gøre i midten af holdtræningsområdet, hvor I går først 20 meter den ene vej, 20 meter den anden vej osv. Så I samlet set kommer op på 80 meter. Derefter skal I over til 200 meter farmer walk, 2 gange 16 kilo for kvinder og 2 gange 24 kilo for mænd. Og det er nede i OCR-området, farmerwalken afholdes, og der går jeg simpelthen 5 runder i den firkant, der er markeret her. Og når jeg er færdig med 5 runder, jamen så går jeg simpelthen videre til næste øvelse, som er oppe i
Open Gym, og det er 1000 meter row, så det er at tage en romaskine, og så er det altså bare at give den gas det sidste stykke, indtil at I er helt færdige. Og når du så er færdig, jamen, så løber du i mål og får din tid registreret, og så er du rigtig glad, fordi så har du gennemført et mega fedt løb. Vi ses til et fedt orienterings Hyrox løb på søndag. Jeg håber, det gav mening med sådan en lille præsentationsvideo.